Ja, hvilken aften. Vi havde håbet på, at det skulle blive en magic night i parken. Jeg vil gerne starte med at sige tusind tak til alle danskere, der har bakket os op og ubetinget støttet os og givet os opbakning og kærlighed hele vejen igennem. Jeg tror ikke, at det kunne lade sig gøre, hvis ikke vi havde fået den opbakning. Vi kan bare mærke det, at det løfter spillerne, det løfter det hele. Tusind tak for hele den her opbakning. Det betyder simpelthen så meget for os. Spillernes mod, sammenhæng, kammeratskab, fællesskab og evne til at bare tage sig sammen og spille kongekampe. Det tager jeg fuldstændig hatten af for. Altså det er tre kampe, som er gennemført på et højt niveau. Og hvis der er nogen, der fortjener det, så er det simpelthen de her spillere. Jeg kan ikke forstå, det kan lade sig gøre, at de kan samle det her op efter det, de har været ude for. Vi har været sammen i 4 uger nu, og det er helt vildt, hvad spillerne har været udsat for. Så kæmpe, kæmpe kredit til drengene, og kæmpe stort tillykke til drengene for det her. Tusind tak for den opbakning, vi har fået i hele Danmark. Vi sætter pris på det, og den sammenhæng, der er, det hjælper begge parter, det hjælper holdet, og forhåbentlig giver det nogle fantastiske øjeblikke ude i hele Danmark, og det er det der samspil, som vi alle sammen elsker, så tusind tak, og kæmpe tillykke til gutterne, det er for sejt.